Men madspil, synes jeg, det er noget, alle danskere de går op i. De synes bare, det er så vigtigt. Og det, vi gør på madspil, det er, at vi måler jo vores reduktion i tons. Således, at det er ikke bare noget, vi taler om. Det er ikke noget, vi siger, at vi gør så og så meget. Nej, hver eneste år bliver vi egentlig auditeret i at se, hvor meget vi smider væk. So show me colors I need. Pictures this time. Show me food and sights and sounds I. Det vi godt kan lide, det er jo, at vi arbejder ude i verden med sult, så alle de penge, vi tjener her, dem får vi jo ude i verden til at kæmpe sult med. Vi åbnede 28. maj, og vi har allerede omsat for over 1 million kroner. Og hvis du kigger på gennemsnitspriserne, så er det altså ret meget penge. Så jeg håber, at det her var startskuddet på, at vi kan fortsætte. Det håber vi også. Since you've been away, the days grow longer.